Desværre igen, jeg kom til at stoppe den anden før, men nu skal jeg lige finde min kusine. Hej, det bliver så sjovt. Ja. Nu kommer jeg til at røse lidt, for jeg også hopper. Jeg skal lige lade bombe, så... Ja. 3, 2, 1. Bombe! Jeg laver lige bombe, så undskyld, hvis du ryster så meget. Er du okay? Så ja. Jeg finder mig lige mig igen, så...